det er du da. Du stopper lige her. Gør du ikke? Nå, men hvad hedder du forresten? Grim. Hva? Grim. Grim? Hvad skal du? Og vi er jo det perfekte makkerpar. Mig kan du altid komme, hvis der er noget, du skal have stjålet. Da de utrober var målet står på hal. I nat blev huset spotter fra trylle til et kald. I nat skal hele skoven ligge for min fod. I nat skal trolde i folkesmag. Hvad skal vi ud? Nogle enormt spændende historier. Og mamma sagde, du var inde på det. Og jeg er vokset fra det, okay? Jeg har vigtige ting at tage mig til nu. Læser du ikke alvorhøjt færdig? Det kan du selv gøre. Digte sammen. Kom nu. Kim, er du tungnem, eller lader du bare som om? Jeg har ingenting at sige. Jeg er kun så tåbelig navn, ikke? Dunder jeg mig lyst til. Men jeg lægger den her til, som jeg aftalte. Ej, du skal... lugter. Hold nu op, Pia. Det er jo dig. Skynd mig afsted. Trolde. Ej, jeg kan lukke trolde. Trolde! Hvem sagde trolde, Pia? Galt, Per? Ja. Ah! Ved du ikke, hvem min storebror er? Nej, jeg har ikke. Ældste søn er selveste Dovregubben. Dovregubben! Jeg kender godt Dovregubben. Ja, Dovregubben! Ah! Galt, Per? Ja. Ah! Ved du ikke, hvem min storebror er? Nej, jeg har ikke. Hold nu. Der er jeg, ikke? Så vågner du lige at kaste en trold igen. Der er træer så høje som himmelen selv. Dem kigger vi ned på fra højden. Den bulrer og brager den brusende el, mens vi to vi svulmer i drøjden. Selv fjellene falder i fjorden ned af ydmyg beskedenhed. Woohoo! Yeah! Gør så her! Gør så her! Hvad er det her? Kan få hver regndruppe til at blive sne. Dem henter du bare ned fra himlen. Det gør jeg, og mere end det. Du kender hver snef nu i vrimlen. Så snestormen falder på fjellene ned af ydmyg beskedenhed. Og vind kan give ekko i dalen. I dalen! Og det er os to med halen. Med halen. Og hvem er de største på jorden? Det er os to fra fjorden. Og hvem kan give ekko i dalen? Det er os to med hælen. Og hvem er de største på jorden? Det er os to fra fjorden. Så tænker jeg! Så er jeg sej, mand. Hvem har her i verden det eneste svar? Det har dem, der kommer fra Norge.
Og hvem er så godmodig og venlig og rar? Det er os, hvis der ikke er grove. Det siger I hver gang, I kan mærke, at jorden brænder under jeres fødder. Brænder? Jorden har feber, den brænder som ild, som afsvidende træer i tørke. Jorden fik feber, da mennesket får vildt, nu famler det fremad i mørke. Duggen den falder med tårer til trøst, som moder der gynger en vugge. Jorden er barnet i moderens bryst, hun hører det kalde og sukke. Jorden har feber med perler af svind på barnets uskyldige pande. Mennesket lever i uvidenhed om dybets usynlige vande. Bladene visner af mangel på ild, når feberen raser i værte. Jorden fik feber, da mennesket for vild. Vi hjælper for at kende smerte. Jeg vil ikke noget ondt. Hey. Det er jo mig. Nej, det mener du ikke, far. Hun har ikke engang blevet tørt bag elverørene. Jeg fylder 227 ved næste fuldmåne. Lad os forene vort folk. Verden er besynderlig. Se bare på dette par. Sønnerne skulle giftes, men var ikke gifte klar. Verden er forunderlig, og hvem blev holdt for nar? Sønnerne skulle giftes, men hun faldt for deres far. Og så er der pinket. Var det en tår? Er du kommet for at sige et sidste farvel? Hvad snakker du om? Jeg vil lige komme.